Og vi vil gerne spille et nummer, der hedder Det er ikke let. Det er ikke let. De fleste mennesker standser tit og ofte op midt i deres almindelige travle hverdag med alle de ting, der skal ordnes og arrangeres og bookes til den rigtige tid, og tænker, at det er ikke let at være en selv. Det er ikke let at være mig. Og hvis bare de andre var lidt ivrigere, og hvis der bare var lidt mere gang i de andre, og hvis de tog sig lidt mere sammen, så ville det ikke være så svært altid at være en selv. Og hver gang man kommer til at tænke sådan, så skal man gøre ligesom min gamle guru Kalim Rinpoche i sin tid tilrådede mig på toppen af et højt bjerg i Himalaya efter en større krebsefrokost. Man skal tænke på, hvordan det er at være en helt anden. En, der er så langt som muligt fra en selv. Man skal rive et billede ud af hverdags Danmarks historiens Riksalbum og tænke på, hvordan det er at være vedkommende. Og selv bruger jeg den metode, at jeg tænker på, hvordan det er at være enlig mor. Det er ikke let at være enlig mor. Så sidder man derude i sin toværelses atriumslejlighed i Tostrup eller Brøndby Strand med offentlig boligstøtte, og alle andre omkring en er også enlige mødre eller fremmedarbejdere, og man kommer aldrig hjemmefra, for børnene er der jo altid, og de kræver en fuldstændig, og man synes, man altid er alene med sine egne tanker, og man får aldrig nogen frisk luft. Og henne på kaminhylden står stadigvæk billedet af ham, som man i sin tid fik dem sammen med, og som man troede, det virkelig skulle blive til noget med, men som nu ikke engang gider komme og passe dem en gang imellem i weekenden. Det er ikke let. Og hvis man endelig en gang imellem kommer ud i byen, fordi nabomoren har lovet at passe børnene den aften, og hvis man endelig alligevel for en gangs skyld ikke går alene hjem, så bliver fyren altid bange, så snart han ser ungerne og stikker ned ad køkkentrappen med det samme. Eller også tror han kan klare den med et hurtigt knald, og så stikke af igen, fordi enhver ved en enlig mor er et let offer. Det er ikke let. Og hvis det så endelig går godt, og man kommer ud, og man finder en fyr, man kan med, og man kan tale med ham og forstå, hvad hinanden siger, og man kan se ham i øjnene og holde ham i hånden, uden at føle sig som en parodi på Gita Nørby og Ebbe Langberg i Nordisk Films lystspil fra 1960. Og han er ikke bange, når han ser børnene, og de spørger selv, om de må kalde ham far. Og man er begyndt at planlægge sin første ferie sydpå til sommer. 14 dage alene fra morgenen til aften. Kun han, hun og børnene. Og så er det brevet kommer ind en tidlig morgen. Brevet fra hans kone, der meddeler, at han er gift og har 4 børn i Herlev og ikke for skilsmisser og ikke kommer nogensinde oftere. Og når det brev kommer, så er det ikke let at være enlig mor. Men det er heller ikke let at være det postbud, der skal bringe det brev ind til den enlige mor. Postbuddet har en anelse om, hvad der foregår. Postbuddet er gået ned ad den gade så mange gange, og postbuddet kender hver eneste beboer og ved, hvad der sker bag facaderne. Postbuddet har en fornemmelse af, hvad der står i det brev. Postbuddet har set fyren snige sig væk så mange morgener i sin lille grønne grå beskidte Peugeot. Og postbuddet ville så gerne skåne den enlige mor. Men han kan ikke, for hans families velfærd afhænger af, at brevet bliver afleveret. Og postbuddet begyndte i sin tid på jobbet med de bedste fornemmelser af verden og glædede sig til at bringe post rundt til folk. Og efterhånden, som man har set, hvad det er, han smider ind i brevkasserne, har han fået det dårligere og dårligere. Det er ikke andet end afskyeligheder. Der kommer det ene brev efter det andet, der ikke er andet end rykkere i rudekuverter fra sygekasser og sparekasser og diverse skattevæsener og advokater, og alle mennesker får det dårligere, når de har fået sådan et brev. Der kommer salgsbrochurer fra det lokale supermarked, hver gang det skal have afhændet sit overskudslager af trikinbefængt udsalgssvinekød. Der kommer politiske plakater hver eneste gang, de skal slå plat på pensionisterne op til et valg. Der kommer tåbelige postkort fra Mallorca, der bare siger, at vinen er billig og solen skinner, og vi bor i det værelse, vi har afkrydset på forsiden af postkortet. Kærlig hilsen, tante Anna. Og postbuddet synes ikke, at nogen bliver gladere eller stærkere eller smukkere af den slags breve. Og når man først er begyndt at spekulere over, hvad det er, man bringer ud, så er det ikke let at være postbud. Og postbuddet tænder et misundeligt blik til vinduespudseren på den anden side af gaden, og tænker, at det må da være let at være vinduespudser. Men det er heller ikke let at være vinduespudser. Så skal man stå 10 meter oppe i luften og balancere
med sine stiger og sine koste og alle sine spande med vand. Og ikke nok med det, men inde bag ruderne af alle de hjemmegående, billige forstadshusmødre, der har al den gode tid, som de egentlige mødre ikke har. Og de venter bare på en vinduespudser og forfører. Og en almindelig vinduespudser kan komme ud fra 10 til 12 af dem i løbet af en normal arbejdsdag. Og det er de færreste mænd, der kan klare så meget. Og så er det ikke let at være vinduespudser. Og det er ikke engang let at være avismand. Det ser så let ud udefra. Man skal bare stå der bag disken og læse aviser tværs over den. BT og Ekstrabladet og Politikken og Berlingerne, de koster alt sammen det samme, og kunderne siger selv, hvad for en af dem de vil have, så man skulle tro, det var noget selv en understimuleret thalidomid-chimpanse kunne klare. Men når man står der bag disken og læser de aviser over, så kan man ikke undgå at komme til at se, hvad der står på dem. Og alt, hvad der står på de aviser, er vold og mord og modbydelighed. Og man læser dem tværs over disken hele dagen, så kan man ikke undgå at få et indtryk af, at vold og mord og modbydelighed spreder sig over i en selv. Og man går med det rundt om kroppen som et stort modbydeligt gråt lag. Og sidst føler man sig medansvarlig for at sprede vold og mord og modbydelighed. Og så er det ikke let at være avismand. Men det er heller ikke let at være kunder og komme ind i en aviskiosk og skulle købe en af de forskellige former for vold og mord og modbydelighed. Fordi det er alt, hvad der er at vælge imellem. Og det er heller ikke let at være journalist, der skulle finde vold og mord og modbydelighed nok hver dag til aviserne, fordi det er alt, hvad folk gider læse. Meget tit er der ikke vold og mord og modbydelighed nok i den indre by, og man er nødt til at tage helt ud til omegnen for at finde så meget som et knivstikkerdrama blandt fremmedarbejdere. Og så er det ikke let at være journalist. Og det er ikke let at være nogen. Det er ikke engang let at finde en lejlighed nu til dags med den boligspekulation, man har. Det er ikke engang let at være boligspekulant nu til dags med det ekstrablad, man har. Det er ikke engang let at være ekstrablad nu til dags med den konkurrent, man har i BT. Det er ikke engang let at være BT med de typografer, man har. Det er ikke engang let at være typograf med de fagforeninger, der findes. Det er ikke engang let at være fagforening med det socialdemokrati, man har. Det er ikke engang nemt at være socialdemokrat med den statsminister, man har. Det er ikke let at være nogen. Og før i tiden kunne man så i hvert fald sige, at hvis man ikke kunne finde ud af andet, så kunne man blive luder eller trækkerdreng, men den går heller ikke engang mere. For nu har man fået en såkaldt fri kønsmoral, der bevirker alle mulige, kommer og blander sig i markedet gratis eller til lavpris. Og så er det ikke engang let at være luder mere. Det er ikke engang let at være Jehova-vidner og føle sig helt frelst at stå på gadehjørnet med sine små bedende øjne og vagtårnet og vågne op i de fremragte lapper. Og så se, hvordan folk forsamler sig om frelsens her lige på det modsatte hjørne, fordi de er tubaer og trommer og trompeter. Det er ikke let at være nogen. Og de, der er nede, og som gør det hårde daglige arbejde, de tror så meget tit, at det i hvert fald må være let at være dem, der er oppe. Dem, der færdes i fjernsynet, dem, der altid er omringet af billedbladene, splitskameraer. Dem, man altid hører tale om. Og det er heller ikke let at være dem. Det er ikke let at være Frank Sinatra og komme ind på scenen i Las Vegas med et alkoholbumpet baghoved og forsøge at huske teksten til Yes Sir, That's My Baby, mens man ved at mafiosoerne venter med maskingeværerne i kulissen. Det er ikke let at være Muhammad Ali og vågne om natten ved at opdage, at man trykker sig selv i hånden og visker, vi er den største. Det er ikke let at være dansktopsanger og stå i Nustrup forsamlingshus og se ud af vinduet og se, at det regner og tordner. Der bliver sove i nat, der bliver ikke noget fly hjem til København, der bliver ikke noget mere at se familien. Det bliver overnatning på det lokale missionshotel med Bibelen i natskuffen. Og så må man alligevel vende sig mod publikummet og smile og synge. Gem et lille smil, til det bliver gråvejr. Det er ikke let. Det er ikke let at være Hart Jacobsen, når man allerede har fornærmet samtlige popgrupper og samtlige lærere og samtlige medarbejdere på radio og tv, og stadig leder efter nogen at fornærme for at være sikker på at redde sit folketingsmandat til næste omgang. Det er ikke let at være Mogens Glistrup og falde i søvn et øjeblik og ikke vide, om man vågner i landskatteretten eller i Folketinget. Det er ikke let at være dronning Margrethe og aldrig have lov til at bande og aldrig have lov til at slippe en selv et øjeblik. Det er næppe et kongerige værd. Det er ikke let at være nogen. Det er ikke let at være nogen.